Hej, nu er I så kommet til post 1 i vores projekt her om arbejdsmarkedet. Og den her post den handler om de forskellige erhverv, der findes, blandt andet i et land som Danmark. Men inden vi lige kommer til det, så er det måske en god idé lige at snakke om, hvad er det her arbejdsmarked egentlig for en størrelse? Vi kender jo markeder i mange sammenhænge. Der kan være markeder for blomster, der kan være markeder for biler. Og når vi snakker om arbejdsmarkedet, så kan man sige, at det produkt, i gåseøjne, der bliver udvekslet der, det er arbejdskraft. Og arbejdsmarkedet, det er sådan populært sagt der, hvor de medarbejdere, der gerne vil have et job, de mødes med de virksomheder, der gerne vil ansætte dem. Og derfor kalder vi også lidt ligesom andre markeder, at dem, der gerne vil have jobs, det er udbuddet af arbejdskraft. Det er den arbejdskraft, der er til rådighed. Det er de folk, der kan og vil arbejde i et bestemt antal timer. Og så kan man sige, at det virksomhederne gør, det er, at de efterspørger arbejdskraft på det her arbejdsmarked. Fordi de vil jo gerne ansætte nogle af de her folk, der gerne vil have et arbejde. Og de her virksomheder, de kan så inddeles i 3 forskellige typer af erhverv. Og de 3 erhverv, det er de primære, de sekundære og tertiære erhverv. Primære, det er det første, sekundære, det er det andet, og tertiære, det er tredje. Så der er sådan en grov inddeling af de forskellige erhverv, der findes, og dermed også de forskellige virksomheder, der findes. De primære erhverv, det er de første her. Det er dem, der tager noget direkte fra naturen, eller skaber noget umiddelbart ud fra naturen. Så det kan man sige, det er dem, der er tættest på det naturgrundlag, der nu findes. Og det vil sige, at det er i et land som Danmark jo særligt landbrug, fordi landmændene dyrker jorden, det vil sige, de skaber noget direkte fra naturen. Det kan også være sådan noget som fiskeri, og også sådan noget som udvinding af olie og naturgas hører til i de primære erhverv. For det er jo også ting, der bliver hentet mere eller mindre direkte fra naturen. Efter dem så har vi de sekundære erhverv. Og man kan sige, at det er de virksomheder, der forarbejder ting fra naturen. Når de nu er blevet udvundet i de primære erhverv, så sker der en forarbejdning af de her råvarer, vil man jo kalde det, eller råstoffer. Det sker i de sekundære erhverv. Så eksempelvis kunne man tage sådan et eksempel som fødevareindustrien. Jamen for eksempel dem, der producerer færdigretter, jamen de tager jo nogle af de produkter, de fødevarer, som er skabt i de primære erhverv, og forarbejder dem til de her færdigretter. Møbelindustrien, som der også står, jamen de bruger jo træet for eksempel fra de primære erhverv, fra et skovbrug, til at fremstille møbler ud fra det. Og bilfabrikkerne, de bruger for eksempel metal, der er udvundet i de primære erhverv, til at lave biler. Så man kan sige, sådan noget som fabrikker, industri, værksteder, det er det, der hører til i de sekundære erhverv. Og til sidst, der har vi så de tertiære erhverv. Og det kan man også kalde for serviceerhverv. Og det er så de erhverv, som ikke producerer fysiske varer, men producerer det, man kalder for serviceydelser eller tjenesteydelser. Og det kunne for eksempel være inden for handel, ikke? At der er nogen, der transporterer varer fra et sted til et andet. De producerer jo ikke varerne, de lastbiler, der kører de her varer, men de producerer den tjeneste, der transporterer varerne fra A til B. Sådan noget som undervisning, det er også i de tertiære erhverv. Vi producerer jo ikke konkrete varer på gymnasiet her for eksempel, men vi giver jer den service eller den tjeneste, at I får en uddannelse. Kommunikationsbranchen hører også til blandt service. Så nu ved I altså grundlæggende, hvad de her 3 forskellige erhvervstyper går ud på. Nu skal I lave de opgaver, der hører til post 1.